24 førsteplads i Superligaen, da man vandt 3 over FC Nordsjælland i kamp, der ellers ikke var forårets bedste. I den første halve time af kampen var det Nordsjælland, der var først på bolden, vandt duellerne, og overvægtige mand på midtbanen kunne ikke rigtig finde noget op over for den meget kompakte femmands midtbane, som gæsterne stillede med. Men så kom Andreas Johansson af perlemål, og selvom gæsterne fik udlignet, så gik OB til pausen af en bøn på 2-1, og i anden halvleg så det hele meget bedre ud. Man har altid en fornemmelse om, hvor målet som cirka står, og jeg vidste godt, at det var der i nærheden, så det var med at forsøge hver år. Havde du noget at se, at Jesper Hansen er kommet langt ud til guld? Overhovedet ikke. Altså, det, så vil jeg sige, det er bare en følelse, man har, at så prøver man at hætte hver år og se, om det ikke kan være tæt på. Indsatsen var vigtig at se fremme her i går, eller hvad er det? Ja. Selvfølgelig er det ikke forsøgt at komme ud, men så igen. Vi kaster det ikke væk. Det er klogt forsøget, og hvis vi når VVV kommer dagen, så kaster vi heller ikke noget væk, og det synes jeg også viser et tophold, at det er modstillende, og så er vi at stille mod os, at vi måske har en mindre kontakt.